socialpædagog, det var din Brita 3 nekrolog-overskrifter til dig. Det tager masser af god på skøj. Vi nakker med nummer 4 på... Dansk Folkeparti og Danmarksdemokraterne kvitterer her, og så udgav de jo også det, der hedder 50 ting, de ville gøre. Ja, meget, altså det var jo ren populisme. Jeg havde også, nu har du fortalt det hele, jeg havde også fundet et klip med dig. Og så støtten, nej, men ja, det er jo ikke den, der afgør det, du kan sige, hvis man...